Ja, nu vil jeg fortælle jer lidt om et PowerPoint-show, jeg har lavet til jer angående kvægavl. Øh, det hører til hovedforløb 1 på landbrugsuddannelsen, og det handler lidt om, når en ko kommer i brunst, hvilken tyr skal man så vælge, hvad gør man for at få den bedste avlsfremgang, og de højstydende køer, dem der bliver mindst syge osv. I det hele taget alt omkring kvægavl. Man kan også kalde kvægavl for reproduktion, eller reproduktion betyder jo rent faktisk, hvordan får vi skabt en ny generation, altså hvordan får køerne en kalv, og hvor mange kalve skal de have for at kunne opretholde generationen. Hvad er egentlig målene? Og for køer der er det sådan, at man gerne vil have en kalv per ko per år. Så har man god reproduktion. Så har man kalve nok til at udskifte de køer, som er udslidte. Det kan bare nogle gange være et problem for køer. Det bliver skitseret af den kurve, som er på den slide, hvor man kan se en linje, der langsomt stiger, for derefter langsomt at falde hele vejen igennem perioden. Og perioden den går fra kælning og hen til 48 uger efter kælning, hvor konen gerne skulle være højdrægtig og skulle have en pause på 6-8 uger, så ved han kan få en kalv igen. Den hele linje illustrerer mælkeydelsen, eller den energi, der skal bruges til at lave mælken. Den stippe linje illustrerer koens mulighed eller evne til at æde foder med den energi, som den skal bruge. Man kan se i første periode her, op til omkring en 12-14 uger, giver jeg lige kage det, der er der et energiunderskud. Senere vil der være et overskud, hvor konen tager på. Det er det med, hvordan konen tager på og taber sig, det er illustreret med den nederste kurve her. En ko kan tabe helt op til 50-70 kilo i den første 24 uger måske. Og det gør, at en ko er rigtig, rigtig svært ved at blive med kalv igen. Sådan er det med de fleste pattedyr, når der er en underskud på energibalancen, ja, så er det rigtig, rigtig svært at blive drægtig. Som jeg sagde før, så når en besætning har en god reproduktion, så betyder det, at der altid er en kommende ko, altså en kvie, til at sætte ind i stedet for en ko, som man synes er udslidt, er syg eller ikke giver nok mælk osv. Det kræver, at landmanden er dygtig til at finde ud af, hvornår køerne er i brunst, og sørge for at få dem insemineret, altså kunstigt befrugtet. Hvorfor er det så lige, at du skal vide noget om kvægavl? Det er selvfølgelig fordi, at du skal kunne vælge den rigtige avlsstrategi, altså kunne vælge de rigtige tyre, sådan så at du får en fremgang på de egenskaber, som du godt kunne tænke dig. Og fordi at valget af de rigtige tyre eller avl, det giver en stigning inden for de emner, som du føler er de vigtigste i din besætning. Det kan jo enten være mælkeydelse, men det kan også være mindre sygdom eller lettere befrugtning og drægtighed. Så er det så lige, hvad er den rigtige avlsstrategi? Det er jo selvfølgelig forskelligt for hver besætning. Det er klart, man har jo forskellige problemer i forskellige besætninger, og man kan bruge avlen til at løse de her problemer. Men generelt må man sige, at hvis man gerne vil have så høj avlsfremgang generelt som muligt, så er der kommet de muligheder de sidste par år, at man kan udvælge de bedste køer, dem som bliver mindst syge, hurtigst drægtige, giver mest mælk, tjener flest penge. Dem kan man bruge sæd til fra tyre, hvor sæden er kønssorteret, således at man rent faktisk får kvikalve, som kan bruges til kommende køer. Så er der måske nogle køer, måske en tredjedel køer, som man ikke synes klarer sig særlig godt. Der kan man så vælge at bruge almindelige tyre, der ikke er kønssorteret, som bare får kvikalve eller tyrekalve. Men man kan også vælge kødkvægsæd, altså sæd for racer, der giver noget mere kød på kroppen. På den måde, det skal selvfølgelig så være kønssorteret sæd, der giver tyrekalve, således at man ikke får kommende køer for de dårligste køer i ens besætning, men at man får tyrekalve, der så kan sælges til en højere pris. Udover det, så er der noget, der hedder genomiske tests. Det er altså en test, hvor man
kan tage en vævsprøve for en kalv, og måske inden for kalvens levealder et halvt til et helt år rent faktisk kan få med en rimelig sikkerhed værdien for dens evne til at give gode køer som far, altså en kommende tyrefar. Det er noget, der er kommet inden for det sidste par år, og det har virkelig revolutioneret kvægeavlen. I det, at før i tiden, der skulle man måske afprøve en tyr i op til 5 år, før man rent faktisk kendte dens avlsværdi, i hvert fald med omkring 90% sikkerhed. Men med de nye muligheder omkring DNA og viden om DNA, så har man rent faktisk kortlagt køer og tyres gener og fundet op til 54.000 DNA-markører eller steder, hvor man kan tjekke, om den her tyr den rent faktisk har en høj avlsværdi. Og på den måde kan man faktisk finde tyrens avlsværdi med en sikkerhed på omkring 50%. Så man kan sige, at inden for hver race har man altså et slags leksikon over, hvordan generne for en tyr skal se ud, for at det bliver en rigtig, rigtig god tyr. Når man snakker om at vurdere tyre, hvad målstokken så er, så snakker man om et NTM-indeks, et samlet indeks for alle de egenskaber, man gerne vil have fra en tyr. Man vægter alle de egenskaber, som man mener har økonomisk værdi for racen, tager hensyn til den sammenhæng, som der er imellem generne, eller de her egenskaber. Det er jo tit sådan, at egenskaber hænger sammen, eller er modsat korreleret. Det vil sige, at hvis man for eksempel har en tyr, der giver køer med meget, meget høj mælkeydelse, så vil det tit være sådan, at de køer også har en høj sygdomsfrekvens. De to modsat korrelerede egenskaber. NTM er det bedste instrument til at udvælge tyrene, og det er jo også sådan, at man kan sammenligne køerne direkte i Sverige, Danmark og Finland. NTM er altså et vægtindeks, hvor hver kvægeavlsforening, hver race, har har vægtet, hvad de synes er vigtigt, og således har beregnet det indeks. Avlsfremgang kan man også få på andre måder. Man kan for eksempel bruge embryon transfer, det vil sige, at man rent faktisk får en ko til at lave flere æg. Man kan inseminere, sådan så at æggene bliver befrugtet, og så kan man skylle de her æg ud i nogle reagensglas, hvor de så begynder at dele sig til at blive til små embryoner. Og de embryoner kan man så tage ud og fryse, sælge, eller man kan tage dem ud og sætte den frisk op i andre køer, der således så bliver rugemødre for de her kalve efter den ko, man må udvalgt, som vil være måske den bedste i besætningen, plus man så har brugt sæd fra en af de bedste tyre, man nu har i Danmark. Selve håndværket omkring det med at få en ko drægtig, det er det, man skal bruge ude i stallen. Det vil sige, det er det, der gør, at en landmand kan finde den ko, som er i brunst, og melde den til inseminering på det mest korrekte tidspunkt. Man kan dele brunsten op i 3 perioder. Forbrunsten, hvor koen ser ud til at være i brunst og giver nogle tegn på det, men alligevel ikke rigtig er i højbrunst og er klar til at få modtage sæd. Men den anden brunstperiode er den stående brunst, hvor man hurtigst muligt skal ringe til ingeniøren. Normalt, hvis man ser det om morgenen, ringer man samme dag, det vil sige omkring ved 7-tiden om morgenen. Hvis man ser det om aftenen, så ringer man næste dag også ved 7-tiden. De tegn, der er de absolut mest sikre tegn, det er slim, der kommer fra skeden, måske især når koen lægger sig ned, så presser den lidt slim ud. Det skal være fuldstændig klart, og hvis man kan overtage sig selv til at tage fat i det og prøve at trække det ud, så skal det være sejt og trådtrækkende. Koen står desuden også fuldstændig stille, når andre køer springer på den. Den er altså klar til, at tyren springer op på den. Så er der masser af andre små tegn, som de urolige holder på mælken, svejer lidt i lænden, sætter halen til side, når der er interesse for dem, for andre køer osv. Når så den
stående brunst er færdig, så er det faktisk for sent at ringe til inseminøren. Og man kan sige, at lidt hen i efterbrunsten vil ægget også stadig være på vej ned mod livmoderen, og derfor kan det stadig møde sædcellerne. Men når efterbrunsten har været i gang et stykke tid, så er det rent faktisk for sent, og man må vente til næste brunst. Nogle køer de bløder, og det er ikke et tegn på, at de har menstruation, men det er et tegn på, at nu er brunsten overstået. Og det er således for sent at inseminere. Selve koens indvendige organer skal vi ikke bruge så meget tid på, men man kan se her, at endetarmen, det er her, hvor inseminøren rent faktisk stikker sin hånd op og mærker, hvor det er, han skal aflevere sæden. Det er meningen, at han indfører et kateter, et metalkateter med et lille sugerør med sæd igennem skeden. Fører det op igennem børhalsen, som er sådan en muskel, der sidder her, så var overgangen mellem skeden og børen. Så afleverer han sæden lige her ved starten af børen. Hvordan han kan mærke, at kateteret lige præcis kommer derop til, det gør han ved at føre hånden ind i endetarmen og mærke efter, hvor børmunden den er, kan mærke, at kateteret kommer igennem børmunden, før han trykker på en lille knap, så sæden bliver afleveret. Selve kogens brunst er reguleret ret indviklet række hormoner, som vi ikke nødvendigvis skal gå i dybden med her. Det kommer til at tage meget lang tid. Men det er sådan, at på selve æggestokken sidder der en lille blære, hvor ægget er ved at blive modnet. Og når det er modnet og klar, så udskiller det østrogen, som gør, at koen viser brunsttegn. Og hjernen frigiver sådan noget hormon, som gør, at ægget, eller den her blære, hvor ægget ligger i bristet, så ægget løber ned igennem æggelederen. Samtidig er det så meningen, at landmanden skal sørge for en inseminering, således at sæden kommer på vej op igennem børen og mødes med ægget op i æggelederen. Her vises de 5 hormoner, som der styrer koens brunst. Som I kan se, er det et ret indviklet kompleks af hormoner. Der findes flere hormoner end disse også. Derfor går det tit, det går tit i rod med de her hormoner, og koen kan gå i stå i sin cyklus. Det kan for eksempel ske, hvis der kommer vandige blære på æggestokkene, som man kalder cyster. En ko bliver så nødt til at blive behandlet for at komme i gang med sin brunst igen. Samtidig kan man udnytte kendskab til hormonerne ved at bruge det her hormon, der hedder prostaglandin, til at genstarte cyklus. Man sprøjter normalt de køer, man gerne vil have i brunst samtidig 2 gange med 8 dages mellemrum, således at man er sikker på, at alle køerne de kommer i brunst samtidig. Der er nemlig nogle perioder i brunsten, hvor det ikke virker at sprøjte prostaglandin, så man skal sprøjte med 2 gange, inden at man er sikker på, at alle køerne starter cyklus samtidig. Hvornår kan det så betale sig at gå i gang med at kigge efter brunsttegn? Ja, det skal være, når der er ro i stallen, således at man kan se, at slimen bliver skubbet ud, når køerne ligger ned. Desuden vil det så også være mere tydeligt, at de køer, der er urolige og i brunst, de går rundt, mens de andre ligger og hviler sig og tykker drøm. Så man skal altså gå og kigge, og så er det rigtig, rigtig god ting at notere hele tiden ned, hvilke køer har hvilke tegn. Hvor sikker er man på, at lige præcis den ko er i brunst, osv. Samtidig kan der også være perioder, hvor der er uro i stallen, hvor det samtidig alligevel er rimelig nemt at se. Det er lige omkring malkning, hvor køerne tit vil stå lige før mælkestallens indgang og springe på hinanden, og man kan så, når man går op og får køerne ind i mælkestallen, kan man lige kigge, hvad det er for nogle køer, der er i brunst. Så det går stærkt det her. Så var der lidt om inseminationstidspunkt, der har jeg snakket om, hvordan at hvis man ser en ko sent i brunsten, så er det selvfølgelig klart, at skal man ringe samme dag, hvis man ser det om aftenen, når man kan se, at koen måske ikke virker specielt meget kraftig i brunst, kan man måske vente. Til sidst vil jeg lige fortælle om nogle styringsredskaber omkring brunsten. Man kan få nogle udskrifter, der viser alt omkring